comme tu peux. Ça va être un peu pique, liksom Gabriel. Det var sant, det var sant. Eller nej, det var Homer på en typ DK, det var det, det tror jeg. Jimmy. Okay. Men jeg tror ikke, det hjælper her, Christian, det der gemmested der. Nej, nej, men jeg tænker bare, vi løber rundt. Nå ja. Jeg vil skrive over Skype. To gange. Er der nu? No pain, okay. Nej, så sikkert. Altså, det er rimelig sygt, at jeg har spillet over 6 timer nu. Nå, det er op til 6 timer. Men så kom det til mig og Thomas' liv. Ja. Yeah. Oh, shit, man. Vi bare spiller det her. Vi har spillet rigtig, rigtig meget Left 4 Dead. Ja. Så uploader vi det hele Burgess. Ej. Okay, nu kan jeg godt. For nu er det easy mode. Det er ligesom gode gamle dage, hvor man spiller med de andre Christian. Jeg kan godt lide, at vi ikke har fået guld i den der bane her. Mit bedste er 6 minutter og 19 sekunder. Det er sjovt, det er min også. Lol. Nå, men guys, er I klar? Ja. Okay, jeg tager lige den der. Nej, er I forresten på, at vi bare løber rundt ned og banen? Hvorfor? Det er fordi, det er så random, bare løber rundt hele tiden. Det er så random, man. Det er fint, ikke? Jamen. Okay, er I klar? Vent lidt, jeg er klar. To gange. Er det en jød? Ja, det er fede. Eller? Go. Nå, okay, jeg skinner mig ned. Har man skidt? Det var bare Katarina, der skrev. Lol, er du stadig med vognen? Hvad er hun gør for dig? Lol, hun er... Det er hun der også, hvor der er. Hun skal på arbejde i dag. Og så knyder dig. Pølser. Jamen, hammer, kom herned, hammer, kom ned. Vi skal først gøre os klar med, at nogle tønder ned og sådan. Nå, jamen, fordi Tank, han gør automatisk, når det er, at vi går rundt dernede. Det er det, der så awesome. Ja, her. Jamen, kom her. Fordi, har man set, så vi kan gå rundt hernede, ikke? Okay, hvor er du? Ja, her. Har man set, vi kan gå rundt hernede, og hele tiden rundt, så bliver Tank forvirret, og så er døren automatisk. Ja, det er så awesome. Jeg tænker bare, what the fuck, jeg gider ikke mere folk. Nej, ja, to gange. Så nu er jeg nede. Go. Er det hele vejen rundt her? Er der ikke noget af det der laser der? Men... Tommy, start. Og husk, vi skal gå sammen. Hammer, vi skal gå sammen. Fordi, okay. Hvis vi nu dør. Er I klar? Ja, start. Er det oppe i krullet med pikkulikuller? Åh, shit, det kommer den her vej! Ah! Jamen, skyld, så det kribler i raven. Lol, han faldt bare ned. Det kribler i kraven. Åh, det kommer ned! Klar til noget, eller hvad? Jeg tror bare, det er sjovest at spille det her på i Left 4 Dead. Ja. En anden sted. Lol, han gik bare ned. Der er skyld, for lov. Fordi i den her, i toren her, har de rettet mest af fejlene. Ja. Og måske der. Som en kage i det der. Kendt vej. Lad os gå rundt hele tiden. Jeg skulle have taget nærkomstvåben. Ja, det tror jeg så meget godt. Kom tank. Bare jamen, det er derfor, I skal løbe rundt hele tiden. I skal løbe rundt hele tiden. Der er en boomer der, hvor jeg er. Oh, fuck! Ja. Der smukker. Nå, det er lidt så sparse. Smukker lige der, hvor du... Oh, fuck shit! Kom og hjælp mig. Oh, fuck! Løb uden mig. I kan måske løbe, og så redde mig. Ups. Løb. Jeg kan jo vise. Løb en rundt, så kan I redde mig, sikkert. Ja. Jamen, jeg skal lige op, ikke? LOL! Nice. Farvel! LOL, boomer! Nej, jeg havde jo tanken med mig. Det er derfor, det er så også den der bane her, man. LOL, yeah. Tanken gik sammen ned med ham. Det skulle være dig, Chris, det skulle falde der, det var. Ja. Yeah. Det var faktisk ret sjovt, det der. Men jeg kan godt lige tanken her, når så op bare ned. Jamen, Hammond, du har ikke engang set halvdelen endnu, man. Er tank ved jer? Nej, der er sådan en zombie efter mig. Hold. Og den står bare og slår mig, nu dør snart. Hold. 30, 27, 17, 14. Jamen, det er så, man hjælper mig. Hold da, ja. Too bad, bro. Der var så. Jeg vil ud over. Lå, han røg ud over. Lol, Christian.
mit hoved. Hohoho, Christian er så tæt på det der. Og jeg er ude ovenfor nu. Og en zombie. Du har ikke så mange points. Hvor siger jeg for dig? Nå, Tom, du fandt altid tid. Ganske hjertet længere, du gør. Okay, guys, det her, det var en fake. Men guys, jeg er faktisk på at løbe igen der. Ja, okay, sidste gang. Men vi må ikke fail, vi må ikke virkelig ikke fail. Nej. Jeg er getting too old for this shit. Nå, vi skal ikke have den der, skal den. Nå, jeg tager Piper Brown. Guys, det bliver også sjovt, når der kommer en tank fra den ene side, og fra den anden side. Det bliver så awesome, fordi lige pludselig skal vi flytte forbi dem. De er sådan, er I klar? Er vi? Måske. No. Er du klar? No. Du er klar. Okay, ja, jeg er klar. Ja, ikke. Skal jeg løber i, og så Nu er jeg klar med en. Ups. Vi skal lige have to gange. To. Hey, så kunne vi også lave. Jeg klarer ikke larm. Jeg bliver forvirret, når du er Bill Christian og Harmon han er Louis. Ja, vi har skiftet karakter. Vi har skiftet. Jeg er skidt. Jeg er klar, go. Okay, kom. Okay. Men guys, skal vi ikke sammen? Fordi... Jeg kan lige se for mig. Harmon herop. Nå, du er død til Chris, Tommy. Chris? Tommy, hvad der hedder? Der er Chacha baby, pas på. Nej, der er ikke. Skal du imens, hvor går? Nå, nej, vi laver. Skal du? Jeg sagde det, Harmon. Jamen, jeg skulle lige meget. Op, vi tager en runde. Gå, smadret. Det er der, Harmon. Det er derfor, jeg sagde det. Okay, jeg koster lige en pipe bomb lige om lidt. Ja. Okay. Ja, det gjorde det også. Go. Så. Red mig. Eller lad være. Okay. Hallo? Jeg går bruge lidt hjem. Au, oh, what fuck, Tom? Skyd du den? Det var ikke en frøn. Jeg håber, du skal skubbe ud over. Nå, ja. Tag den nok. Okay, jeg tror, jeg gader dig her. Okay, kan jeg tage en pap? Go, der kommer en tank. Hurtigt. Der kommer en tank, aldrig. No, fuck! Pills. No! Det har hun. Hvorfor kan jeg ikke gå? No! Hvorfor med Sally? What the hell? Ja, yeah. Hold nu op. Spitter. Havn. Tag en runde til at redde havn. Det er meget sådan der. Ja. Jamen, vi skal bare lave runde, fordi vi gør lidt tjank på videoen. Ja, det er det. Jamen. Vores rekorder på 2 minutter. Det skal meget godt gøre det. Her er det sværest. Og det kan vi allerede bare se på hammet. Har du en tank af dig? Dammit. Okay, jeg kan ikke gøre noget. Sorry, hammer. Nej! Jeg kan ikke gøre noget. Lol, hvordan kan det være Christian, han Hvorfor mister jeg liv, den der var nede? Lol, hvordan mister du liv? What the fuck? I don't know. What the hell, yeah? Men det gør du ikke mere nu. Heal dig selv inden. Nej, jo, det gør jeg igen. For det er min sko, vil jeg lægge rekorden. Guys, vi dør på samme måde igen. Det er noget derovre. Er det samme? Som hænger der dængler, jeg dør jog, jeg har mun dør bra. Skal vi ikke tænke en til? Okay, en gang til. En til, okay? En til. Hammer. Men husk, vi skal gå sammen. Yeah. Men det er så fint, hvad er det med Salim, hvad der er? Jeg har det nu. Jeg skulle tage den der i stedet, for det er nok bedre. Der er ikke nej. Fuck. Okay, er jeg klar? Nej. Vent, jeg skal lige have en axe. Swags. Hvor er der nøgse? Og guys, når der er helt stille, ikke? Så kan vi gå op og hente ammo og alle de der ting der. Kan I se det? Yeah. Ja, vent lidt, sådan der. Nu er klar.
Er I klar alle sammen? Ja. Yeah. Yeah. Okay. Go the hell. Hørte du, min mand sagde det? Ja. Guys, skynd ned, skynd ned, skynd ned, skynd ned. Skynd ned, guys, skynd ned. Hvad så? Oh, sorry. Ja, det gør ikke noget. Let's go. Åh, oh, fuck. Jeg vil lige falde ned. To gange. Ammo, løb, løb, løb. Oh, fuck. Tanker, løb tilbage, tilbage, tilbage. Åh, oh, fuck. Au. Jeg løber lige den vej. Undskyld, det var dig. Nej, du faldt. Jeg faldt ud. Bare hvis den sidder i forlandet på. Oh fuck! Bare løb. Tja, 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 tja. Han er det fedeste, de her. Hvad for vej skal jeg nu løbe? Der er noget. Åh, fuck, okay, jeg kaster lige en pipebomb, fordi det er det ikke. Og det brødder i sjoven. Nej, nej, nej. Boom er der. Fuck. Oh, fuck. Oh, sorry. Altså, når vi døde for det til det anderledes her. Det er så pjartende for os. Jeg følte bare ned. Jeg sagde, at jeg var bare voldtaget. Det er sjovt, jeg dør altid en anden zombie. I flyver ud af banen, man. Ja. Det stænker altså. Det er holy shit. Fordi det går hurtigt, det her, ja. Okay, en til. En lille sidste gang. Det kommer an på, om vi taber. Nu er jeg klar. Go, go, go. Nej, men det er jeg klar, jeg er klar. Jeg skal lige have en pipe bomb. De her molotov, eller de her lidt gode. Nej, hvad fanden, så kan jeg sende ud over. Fuck, fedt. Okay, I'm ready, baby. Altså, boys, motherfucker. Jeg er klar her nu. Kommer I? Jeg er så vildt, så jeg kunne skyde. Kom nu, kom nu. Ja, lad os starte den. Klar? Jeg er hernede. Jeg tror, ja, vi skal selvfølgelig. Kom over til mig, skøn, ja. Nope. No. Hey, du... Oh, fuck! Okay, nu har jeg fået nok. Chucky. Nej, jeg skulle lige tage kast den. Ja, yeah, aflige. Pipe bomb. Okay, pipe bomb! Hvad laver du med den? Og så bruger jeg Tommy. Bubber, bubber, bubber. Jeg har den her falde nogle gange. Tanker. Tanker. Og så kommer tankeren lige der foran os. Ja, det gør det bare. Nå, det er Rochelle, eller hun bliver knivet. Hvor var jo det? Du får Rochelle, eller så... Det skal jeg faktisk på. Når vi græder... Det er meget det. Oh fuck! Oh fuck. Åh, oh, tænker jeg det her. Det er no way, bitch. Måske kan vi redde hende. Vi vil... Og så... No bitch, hun dør snart. Det bliver tænker. Thank you, men også. Uh-oh. Det skal jeg løbe. Jeg synes, det er sjovt, det her. Det er dead run, det her, mand. Slå ikke, ja. Nå, der røg så vi. Nej, igen. Lad os jo en katter. Nå, jeg har lige lige. Ups. Ja, det var lige forkert, det der. Kom. Need a little help over here! Der er faktisk ikke nogen efter mig. Åh, oh, jeg kan redde Zoe. Det er mig!
Fuck hende, mand. Ja, måske kan vi redde dig. Eller ikke. Ej, det kan vi ikke. Vi kan tænke af vi også. Bare go, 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 please, go, go. Okay, okay, jeg kommer lige, jeg kommer lige lidt. Jeg kommer nu, kommer nu, kommer nu. Sådan der, go, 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 go. Yeah. Oh, tanken den anden vej. Oh! Jeg har lige den anden vej. Hold. Nej, nej. The fuck? Hvad der helt kan jeg? Oh my god. Så er det helt. Så er vi bare til ham, og kan finde ud af, at du er herom. Jeg ved ikke, at det dingler mig. Shit. Og du er ved siden af mig, som altid med en eller anden monster. Jamen, du hænger, du hænger altid der og dingler. Altså. Det er simpelthen fuck, man, Tommy. Du hænger altid der og dingler, lige meget hvad. Lige meget hvad, ja. Du er altid den sidste overlevende. Ja. Hold op, lad mig lige tage en Og det mest random bed, du får, man. Ja. Men guys, det er godt, at vi har blivet af bomber deroppe, vi skal. Hvad er det for godt? Var det din egen skyld, eller var det så, vi det skubbede dig? Det var fordi, jeg kiggede så fandt. Som altid. Derfor er jeg altid fandt. Nu er jeg klar, nu er jeg klar. Okay, jeg er klar. Jeg starter. Ja, yeah, go, go, go. Oh, fuck, man. Det er dansk vands på hjørnet. Det var lige fordi, jeg kiggede på tanken i mit selv. Oh, shit! Jeg løb for skid. Som vi så det der, jeg blev overvoldtaget af det, så du? Ja, jeg prøvede at hjælpe jer. Ja. Skud, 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 skud den der bombe der. Rammer du mig, mand? Undskyld. Guys. Det er helt klart, vi skal optage det her. Der skal alt blive sjovt. Det gør jeg også. Nå, no, awesome. Er det jo? Jeg tror, jeg får optaget det. Fordi man kan ikke vide, hvad der sker af sjov her. Hey, det er nøj. Folk, der flyver ud over. Ja. Yeah. Og det billede der. Så jeg kommer og tænker. Jeg nåede ikke at trykke på den der. Okay, Christian, vær klar til at skyde den der. Ja. Nå, kan det være. Ja, nu kan jeg. Christian, kan du huske, hvor jeg kastede en pipebomb og sådan noget, og så faldt jeg ud? Ja, what the fuck? Om det har en, vi skreg i krigen, ikke? Ah, fuck! Om det, der var en, så bare ikke stille. Om, beskyld dig. Er I her? Nå, den skud, den skud. Nå, nej. Jeg kan ikke. Det er rart, ja. Kom og giv ham senere. Jeg kan godt lige så, om hun vil hjælpe mig. Nå, det gør hun. Jeg er død nu, guys. Hvor er det? Nej, nej, vi er i. Jeg er den eneste overlevende denne gang. Nej, jeg er her. Hvad spørger, der kommer zombie her umiddel af? Kom! Okay, denne gang døde jeg for noget andet. Nå, ja. Spuk, spuk. Det hænger jeg her. Nu. Det hænger jeg her. Sådan, go, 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 go. Tak, jeg. Go, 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 go. Christian. Oh. Hjælp mig. Oh, tank, tank, tank. Oh. Oh, nu døde jeg. Jeg slår mig ind i højden. Så er det bare med at løbe, bro. Åh, oh, fuck, man. Jeg bliver røvklædt her. Oh my god. Det er faktisk ret sjovt, det her. Lad en gang til. Det går hurtigt, det her. Åh, oh, shit, man. Og bare se, klokken er. Holy shit. Ja, man, hvad der. Jamen, det går hurtigt, det her. Det der. Guys, Hammond, hvorfor står du stille i bussen? Gør det? Om en halv time eller sådan noget, så er min mor og far vågen eller sådan noget. Jamen, så kan de spille med. Ej, god idé. Hvad der? To gange. To gange. Lås, jo. Så. Nu gider jeg ikke mere. Nu klarer vi den, nu klarer vi den.
Yeah, let's go. Er I klar? Ja. Nej, men sådan der. Okay. Klar lige om lidt, klar lige om... Åh, oh, fuck. Nå, undskyld, jeg troede, du var... Ja, lige meget, lige meget. Klar, det er vores det sådan der. Har man, vi skal spawne herover, eller vi skal komme herover? Jamen, det er lige meget, kom over til mig nu. Okay. Nå, nu er der masser af plads. Okay, kom over. Vi skal spille lige meget hinanden, så oh, der er... Åh, fuck! Der. Kommer I, kom nu! Tjokke, tjokke. Åh, fuck, hvor var han? Hvor er det, du gik? Ja, der går hun. Hun er lige om bag dig. Så vil du skubbe mig. Sorry. Jeg var bare den tyk mand. Ja, med alle de muskler, man. Siden jeg falder. Ja, ja, men ikke dør. Nu skal vi lige tjekke med tanker. Åh, oh, forkert vej. Jamen, hvorfor får du det her? Det kom lige til. Get the fuck down over here. Og jeg vil ikke dig. Tæk. Okay, vælg lidt, vælg lidt. I'm gonna take your pills. Ja, yeah, I'm taking my pills. Okay, jeg skal skyde, skyde, skyde en bombe der. Okay, jeg, lige meget, jeg tager en pipe bomb. Nå. Amon, vent, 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 vent. Jeg synes ikke rigtig, I følger med. Nå, men det er fordi, jeg skal give pipe bomb. 2 sekunder. Sådan der. Værsgo, nu kan jeg alle sammen gå efter. Fine, man, så. Fordi det vi gør nu, ikke? Det vi gør, det er, at vi får tanken til at løbe rundt og rundt hele tiden. Og hvis det er, vi splitter os op, ikke? Så er det jo, at tanken går i hver sin retning. Au. Ja. Okay, vi skal den anden vej. Det er Thompson. Så vi kommer den vej. Ja, han kommer hen mod mig her. Ja, det. Åh, oh, fuck. Au. Åh, oh, fuck, spiller. Det synes jeg, det er en pjus. Vind lige lidt, når man kommer. Der stoppede musikken af. Skubber, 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 skubber. What the fuck? Det fucking helt op. Jeg tror... Åh, oh, fuck. What the fuck sker der? Jeg tror, I sagtens godt kan følge efter mig, for tanken kommer den vej, hvor I kører. Ja. Eller I går. Ja, det rører mig, der tager ham igen. Hammer, du ikke i Bagdad? Bagdad. Hvorfor tror jeg, Christian, du altid er Hammer? Fordi du er bøv. Nå. I'm all ass shit. Ja. Yeah. Det er sådan fjern. Vi når slår rekorden. Rekorden her. Hvad er det for det pige navn? Rekorden. Fuck! Jeg kan bare ikke snakke. Super diætisk. Det her minder mig så meget om det, vi gik i folkeskole sammen med mig. Ja, det her. Ja, jeg må bare løbe rundt der, som tossede mongoler. Ja. Kan du huske, hvor vi kom hjem og så bare spiller det for tæt fra skole? Hvor er I? Ja. Hvor er I? Er I lige om bag mig eller sådan noget? Det er lige så det river mig med røvhullet. Oh, du er helt derhen. Shit. Jamen mand. Det er fordi, jeg ikke har lavet gået i en omgang. Løn. Uden mig? Det her, det... Hvor er I bare onde? Det her, det er uendelig løb. Nå ja. Uendelig zombie løb, eller noget. Ja. Yeah. Moo moo. Moo moo. Der er tank. Nej, fuck! Jeg hopper hurtigt forbi ham her. Åh, oh, shit, man er bare real. Åh, oh, fuck, jeg nok lige. Kan jeg ikke lige kaste en bombe eller sådan noget? Jeg kan svært ikke hjælpe. Kan jeg ikke kaste en... Hvad er det, du siger? Kaste en bombe, come on! Oh, denne gang var det ikke mig. Kan jeg ikke lige kaste en bombe? Så er vi på bombe. Åh, oh, shit. Så er vi bare løb. Get up to something, om. Åh, Christian. Nå, det er zombie, der er bare nede. Åh, hjælp. Det er bare en zombie løb. De kan bære det. Surprise, motherfucker. Bare løb, bare løb, bare løb. Det er stadig godt med dig. Åh, goddammit. Lad os tage ind til. Ej, så må du sgu. Fuck. Guys, skal vi skrive rekorden? Lol, yes, rekord er det samme. Ja, det er fedt, man. Okay, okay, okay. Den her gang, så slår vi rekorden. Nu
Ja, med Hammond. Hammond, det er hunderet. Vi skal løbe sammen, ikke sandt, tænker man. Nå, vi laver. Hvad må vi give den? Der. Vi skal fucking løbe sammen nu, vi skal. Der er en penis på sovet. Ja. Hey, hvad fanden tog den? To gange. Jeg kommer lige om lidt. Uæ, jeg tror, jeg skidt på. Okay, det her, det bliver sidste gang. Jeg føler mig lidt fugtig bag i. Uæ. Sådan der, jeg er klar nu. Er klar? Go. Ja. Okay, lad os gå. Det er de gode, når man skyder på dem, når man er her. Nej, to, den der gang også en til, okay? Åh, men du skubber den med din krop. Nej, for jeg er ved at være træt. Holy shit. Din mor vil være træt. Af dig. Jeg vil være med dig i morgen, ikke? Du står op klokken 18 eller sådan noget, klokken 7. Ja, det ser hun også i går. Hun er skidt der. Det ved jeg ikke. Kom og skynd og løb. Jeg løber også. Hvis samme tanker kommer. Det er så skivet 1 million, at du står op klokken 7 i morgen. I dag. Nej. I morgen fordi, i dag? Fordi jeg er ved op i. Ja, lad os bare sige i dag. Jeg stod op i tutsen jo, og jeg er ved op hele natten. No fuck! Jockey! Ah, det er en ny rekord. Og nu hænger Tommy snart ud over, og så dør jeg. Fuck, hvor så ja, det er en ny rekord, Just. Ja? Det er en ny rekord. Ja. Nå, hun er lidt voldtaget. Oh my god, Zoe, med ringen. Det har ramt, ja. Kom, baby, der. Oh, fuck. Oh, thank you. Og ham ser jeg også. Lol, tanker her. Kom, bare sådan. Selvsigt tanker. Oh, shit. Baby. Jeg har det sådan tysk, fordi jeg er slået lige der. Kan ikke lige hilde mig selv, man. Kan ikke lige få en chance til at hilde mig selv, man. Det bliver wiggende spærmor. Åh, hvis på, der er en splitter. Oh, fuck, der er en... Kan jeg ikke lige få lidt hjælp nu? Vi ramte to gange. To gange. God hjælp mig, please! Nå, ikke lige op mig lidt. Så kommer de altså med det der. Kom og skyde. Det gik over, jeg skyder. Så tager jeg den anden vej. Nej, den her vej. Vi har gået hver sin retning nu, det er lige så niggers, man. Det er ikke godt der. Oh, fucking niggers. Det er lige sådan, at rive i røvhul, det her. To gange. Ah, bitch. Vi vil skifte character i to. Hvem? Der er hamsi, mand. Nå. Jeg kan redde jer. Hvis der ikke er nogen tanker... Hvad fanden, I står og boller, mand? Ja. Nej, jeg gider ikke. Jeg kan kun tage den bitch. Jeg kan måske prøve at hjælpe. Oh, fucking charter! Goddammit, kan jeg ikke. Kan I komme op, bollet? Kom op! Jeg bliver så bollet i hovedet, jeg gør. Oh shit. LOL, han røg. LOL, han hoppede ud over. Nice. LOL. Så får du blive bollet i hovedet. Er det alle sammen døde nu, eller hvad? Ja. Ej, du skuffer nu. Ja, det får jeg bubber så bræk i hovedet. Nå, skal jeg hjælpe dig bare? Oh fuck, man. Det bliver bag i hans røv. Værsgo. Måske kan du... Hvad fanden er det, Zoe? Se jer selv, det er fucking awesome. Goddamn, man. Guys, det er så fucking awesome. Men, man bliver så meget skubbet, man gør. Nej, men når det er, det er så awesome. Hvis du prøver det ikke altid. Okay, ikke mere, man. En ting. Nej, ikke mere. Okay, en aller sidste, fordi... Okay, en aller sidste. Den sidste. Ja, det er det. Hvis vi klarer den. Hvis vi klarer den. Nej, hvis vi klarer den. Så. Jeg er klar. Go. Skal jeg trykke? Er jeg klar? Hammer, du fik flyveturen tilbage, hvor du kom fra. Okay, let's go, jeg starter. Go. Lå, hvorfor tager I den vej? Jeg venter på jer. Shit.
Surprise, motherfucker. Surprise, motherfucker. Surprise, motherfucker. No, du er surprise, motherfucker. Vicky, jeg er ked af det. Åh shit, du er det for et hop, du lavede der. Hvem? Dig. Det er et hop. Det er mere. Det er dit jøj. Hvis vi skal være sammen, så sammen. Nu kommer tank. Arf. Hvor kommer der tank? Hun bliver Rick and Ram. Okay, tank er her. Vi kan sagtens godt gå forbi. Jeg kan i hvert fald. Ikke. Jeg vil spamme. Nej! Nu bliver jeg ramt lidt joy. Ej, den hedder. Ja. Too bad, bro. Ej, pak. Lad os se, hvordan I det går. Så efterlader I mig igen alene? Nu er du dårlig. Ej, Christus. Ej. To gange. Hvad spørger hun bag dig? Jo, bag dig. Christus, jeg er bag dig. Nå, det er bare mit nummer. Hold. De er stadig lige om bag dig. Anden, man. Skøn anden. Har du ikke en økse? Brug den her i stedet for. Fucking chokker, fuck. Lol, falsk spil. Han er Jeg tænkte bare, jeg gider ikke mere. Prøv at føle. Hey. Lol, what? Hvordan skete det? Lol, det var tank. Nå, tanken skub. Lol. Det var tank. Tank tog med, hvor det sidder. Lol, løs. What the hell? Det er så random, det her, man. Indtil, one more. Nej, nej, nej. Nu gider jeg ikke mere, hvor er du? Okay, skal vi spille det i morgen? Yeah. Du mener, jeg er i morgen, som det er aldrig. Skal vi prøve at gå selvmord samtidig? No. Jeg går nu, jeg gider ikke. Nej, jeg går også ud. Okay.